Man kan ikke se dig meget. Rolig nu. Okay, hej alle sammen. Ja, jeg har fået et Ask Me fra Jeppe Jacobsen. Og der står, Ask Me, hvilke danske YouTubere synes du er gode, og hvilke kan du lige se? Håber du besvarer en video. Du har stillet mig det spørgsmål før, hvor jeg ikke svarede. Det er jeg virkelig ked af, men jeg har ikke rigtig sådan haft tid til det. Så, og jeg har ikke noget makeup på, så jeg er virkelig grim i dag. Rigtig, rigtig grim, og jeg har mega mange bumser. Så lad være med at se på mig. Don't look at me. Og jeg har lige været i bad, det derfor mit hår er så fucked. Så. Oh yeah. Og så skal jeg ud og zoome mig lige om lidt, det er derfor jeg er den her på. Doing, doing, doing. Men de YouTubere, som jeg i hvert fald godt kan lide at se, det er Aminine Productions, hvis der er set det rigtigt, det håber jeg. Og så er der Rasmus Brohave og Frederik et eller andet, Frederik Klub Beat Batch eller sådan noget. Så lad os lige se, hvad der ellers er at se på. Så kan jeg også godt lide at se avatar.dk. Han er virkelig cool. Og så kan jeg også godt lide at se Bambus Lars. De er ret seje, de drenge. Og så kan jeg godt lide at se bloggeren.dk. Der er virkelig, virkelig mange danskere, jeg godt kan lide at se. Men der er en her, som vi nok alle sammen kender. Jeg skal bare lige finde ham. Der er Stupid Argos, eller sådan noget. Han er virkelig, virkelig, virkelig grineren. Og han er også pisse lækker, så. Ja, men der er ikke nogen. Jeg synes, alle dem er gode, som jeg ser. Jeg ser mange, men jeg synes ikke, at jeg behøver at se dem alle sammen i en video, fordi så bliver den sgu for lang. Men jeg håber, at du også bare nok på dit spørgsmål. Skriv en kommentar. Skriv en kommentar ned i kommentarfeltet og spørg mig om flere spørgsmål, hvis du har et spørgsmål, og hvis der er noget, du har undret over. Og så vil jeg gerne sige tusind tak for de 50 subscribers. Fuck, jeg elsker. Love you. Men jo. Hej hej. Og god weekend.